Hej og velkommen til vores video. Du skal formodentlig starte til køreprøven, siden du ser det her. Og til køreprøven vil du blive stillet nogle tekniske spørgsmål omkring bilen. Det vil vi kaste noget lys over i forskellige videoer om de temaer, der nu er. Jeg hedder Niels og får Kørelærernes Hus. Vi skal en tur i motorrummet. Og for at komme i motorrummet skal man have åbnet for motorhjelmen. Det foregår først og fremmest inde i kabinen. Der sidder typisk et håndtag lige inden for døren, i det her tilfælde her i dørfalsen. Man trækker i håndtaget til den siger klik. Sådan der. Så er der halvt åbnet. Lukker døren igen. Altid luk døren, så ikke der kommer trafik. Og så stiller vi os hen foran og finder den anden lås. I det her tilfælde sidder den nede på bilen. Man skubber et lille håndtag til side, det her, og åbner motorhjelmen, og så er der åbent til motorrummet. Motorrummet skal være nogenlunde rent, nogenlunde pænt. Der må ikke være nogen udsivende væsker, ikke motorolie eller noget som helst andet. Og der må ikke være nogen materialer, der kan gå ild i. Det kunne være visne blade eller papir. Når nu vi er i motorrummet, skal vi se på nogle forskellige væsker, og vi starter med kølervæsken. Kølervæsken, det er den her beholder her. Den vil typisk være anmærket med et piktogram. På den her bil er det et termometer. Det kan nogle gange være noget damp, der kommer op. Det kan også være nogle hænder, der ser ud som om de brænder sig. Kølervæsken er enten rød, eller grøn eller blå. Sådan en af de tre farver skal man regne med. Hvis man mærker på beholderen, så er den typisk varm, hvis motoren lige har været startet. På siden af en kølervæskebeholder, der er nogle indikationer af maksimum og minimum, og der skal bare være mellem maksimum og minimum. Her er den lidt tættere på maksimum. Det er fint nok, bare den er imellem stregerne. Næste væske, det er bremsevæsken. På denne her bil, der sidder den helt op tæt på forruden. Man skal åbne den her klap, og så sidder beholderen lige her. Her skal der også være mellem minimum og maksimum. Der kigger man ind fra siden. Hvis du kan flytte kameraet en lille smule, så kan man se lige her. Der er minimum og maksimum indikeringer, og der er den også lige imellem, som den skal være. Nummer 3 væske, det er motorolien. Den finder man ved motoren, som jo er den her med den sorte klap på. På den her bil er der ikke nogen oliepind, så vi kan altså ikke hive en oliepind op og tjekke det. Det kan man se inde på skærmen inde i bilen, det viser jeg senere. Hvis der mangler motorolie, så er det her, man skal fylde på. Motorolien skal også være mellem minimum og maksimum. Sidste væske, det er sprinklervæsken. Også typisk at finde i motorrummet. På den her bil sidder den en lille smule væk. Vi skal herover på siden. Så er der her med et blåt låg et piktogram af en forrude med noget væske, der sprøjter op på. Det er altså sprinklervæsken. På en sprinklervæske er der ikke noget minimum og maksimum. Der skal bare være nok til en køretur. Så svaret på, hvor meget sprinklervæske der skal være, det er, der skal være nok til en køretur. Når der er lav stand af sprinklervæske, så vil den i den her bil skrive en besked inde i instrumentbordet, påfyldt sprinklervæske, og når den gør det, er der stadig 1 liter tilbage. Nu hvor vi har motorrummet åbent, benytter vi lejligheden til at kontrollere, om støddæmperne er i orden. Støddæmpernes funktion er at holde fjederne i skak, således at bilen ikke hopper derud af som en hoppebold. Så støddæmperne skal sørge for, at bilen falder til ro efter et hop. Det kontrollerer man ved at trykke det rigtige sted. På denne her bil skal det være lige her, hvor der er stål og hårdt. Lægger begge hænder på, giver et kraftigt tryk. Og så skal bilen falde til ro efter et hop, så er støddæmperne i orden. Hvis den hopper mere end en gang, så er de ikke i orden, og så skal de udskiftes. Det foregår her, og tilsvarende i den anden side. Herover 2 hænder på, et tryk, og den skal falde til ro. Så er vi færdige i motorrummet på den her bil. Vi kigger på bilen ved siden af, den ser lidt anderledes ud. Men inden vi går videre, skal vi have lukket motorrummet. Det er sådan set vigtigt at få gjort ordentligt. Den her bil er det bare at tage den ned, og når den når til et punkt, hvor den gerne selv vil lukke, så giver man bare slip. Det lyder måske lidt voldsomt, men den er bygget til det, og nu er man sikker på, at det er lukket ordentligt. Det er ret vigtigt ikke at køre afsted, uden at have lukket motorrummet ordentligt. Vi går over til din bil, Lars, den holder herovre. Ligesom før skal vi ind og have åbnet inde i kabinen. Og der sidder et håndtag, det sidder en lille smule anderledes. Lige have den rare kameramand med rundt her, sådan. Hvis man så kigger herned, så kan man se, at der er et håndtag her, hvor der er et billede af en bil med et åbent motorrum. Det er selvfølgelig her, vi skal hive. Klik, sagde den, så ved vi, der er åbent. Lukker døren igen. Som jeg sagde før, for at forhindre trafik. En lukket dør kan altså ikke forhindre trafik, men okay. Her er det en lille smule anderledes. Der sidder selve åbningsmekanismen ikke nede på bilen, men op på motorhjelmen. Herhen er der en, man kan trykke på. Det er den her, jeg trykket på. Og den her motorhjelm kan ikke helt stå af sig selv. Der er en pind her, man skal have fat i, og et hul, der passer til den. Og så står den sådan her. Så er vi i et motorrum, der ser noget anderledes ud end det andet, men ikke desto mindre er der faktisk de samme ting i. Det ser bare anderledes ud. Vi starter med kølervæsken. Den sidder her lige foran, så vi måske kan se, er der et symbol med en hånd og noget varme, der kommer op på.
Den er også lun, den har lige været startet. På kølervæsken skal der ligesom på den anden bil være mellem minimum og maksimum. Og det sidder herovre på siden. Lars skal helt over og vise det, og så kan I se, at den står helt oppe på maksimum. Det næste vi kigger på er sprinklervæsken, og den er meget tæt på, den er lige til venstre for. Ikke et blåt låg her, men et gråt låg, men der er det samme symbol med en forrude og noget væske, der kommer op. Her er der faktisk en, hvor man kan se, hvor meget væske der er på. Der skal stadigvæk være nok til en køretur, og vi kan se, hvor højt væsken går op. Især hvis vi lige tørrer den her af med en klud. Ned i hullet med den igen, og trække den op, og så kan man se, at væsken står pænt stykke over halv. Ja, der er 1 liter mellem hver af de her punkter, så der er over 4 liter på. Helt perfekt. Vi kan komme helt til køllen. Sådan der. Vi skal have fundet bremsevæsken. Bremsevæsken, den sidder lidt fremme til højre, lige her. Der er et maksimumindikation og en minimumindikation længere nede. Hvis man lige skubber lidt til den, så kan man se, at væsken bevæger sig, og den står nøjagtigt på maksimum. Det er altså i orden. Det sidste, vi skal tjekke her, det er motorolie. Her er der en oliepind, som der jo ikke var på den anden bil. Man åbner simpelthen låget her, trækker hele den her pind op, som følger med låget. Igen skal vi have fat i vores klud. Sørg for at tage pinden væk fra bilen, så olien ikke drypper ned på bilen. Den skal heller ikke dryppe på jeres tøj, for det er lidt nederen at få af igen. Men det er vel det, man har en mor til selvfølgelig. Sådan der. Tør den, så pinden er helt ren. Som I kan se, er der 2 mærker her, et minimum og et maksimum. Så når vi nu døber pinden og trækker den op igen, så skal olien være mellem de 2 mærker. Så hen igen. Ned i hullet med den. Sådan der. Træk den stille og roligt op. Som I kan se, er motorolien faktisk rigtig fin med minimum og maksimum. Lidt tættere på maksimum, og det er rigtig fint. Så vi skal have oliepinden ned igen. Det er vigtigt at få sat den ordentligt ned, så ikke at der løber olie ud, mens vi kører. Det må der jo ikke. Så ned. Drej håndtaget, lige kontroller, at det sidder ordentligt fast. Eller drej låget. Og så er den monteret igen. Så er vi færdige i det her motorrum, og vi skal have lukket. Løft motorhjelmen en lille smule. Fjern pinden og hæng den på plads her. Når vi kommer ned til cirka her omkring, så er det bare at give slip. Så er det lukket ordentligt. Man kan jo lige kontrollere det ved at trykke blødt. Der er ikke noget, der giver sig. Alt er i orden. Kontrol af motorolie i en bil, hvor der ikke er en oliepind. Det kan foregå på denne her måde. Først tænding på, så der er strøm på systemet. På den her bil skal man så trykke på den her knap hernede, hvor der står menu. Og vi får en menu op på skærmen. Heroppe skal vi ind i noget bil. Så hvis man drejer på det store hjul her, det er sådan en knap, der kan alle mulige ting. Drejer på den til der står bil og trykker på knappen, så kommer vi ind i menuen med bil. Den går automatisk ind i det første punkt, som har noget med støddæmper og motorydelse at gøre. Det skal vi ikke bruge, så derfor skubber jeg knappen til venstre, så vi kommer ud i hovedmenuen til bil. Der er et punkt her, der hedder service og kontrol, og vi skal jo kontrollere olien, så det er nok der, vi skal hen. Herned, tryk på service og kontrol, og der sørger mig et sted, hvor der står oliestand. Ned på oliestand, tryk på knappen. Vi har oliepinden her til højre, den går direkte til max, det er helt perfekt. Og der er også en lille tekst, hvor der står oliestand OK, og hermed har vi kontrolleret, at olien er i orden. Hej. Nu skal vi have tjekket lyset, og vi starter bagpå. For at man kan tjekke lys på denne her bil, skal der være strøm på bilen, altså tænding. Det er her, bare at trykke på startknappen. Så kan I se, at alt lyset tænder inde i bilen. Det gør det også uden for bilen. Vi skal op bag ved Lars. Lige nu er der baglys på. Der skal være 2 baglygter. De skal lyse røde, og de skal kunne ses på 300 meters afstand. Det ser meget fint ud. Der er 2, de lyser rødt. Om det er 300 meter væk, man kan se dem, det ved jeg ikke, men det er kravene til det. Der skal være nummerpladelys. Det kan man kontrollere ved at kigge ned i kofangeren og se, at det skinner igennem her. Man kan også bukse og kigge. Se på lyset, det lyser. Der er 2 lamper her. Generelt kan man sige om lamper, hvis der er nogen, eller lygter, hvis der er lygter på en bil, så skal de virke. Her er der 2. Begge 2 skal virke. De skal oplyse nummerpladen, så man kan læse den 20 meter væk, når det er mørkt. En tredje måde at kontrollere det på er at åbne bagagerummet. Det er bare at trykke her, så åbner bagagerummet. Så kan vi se på vej op, de virker. Og når vi så har åbent bagagerum, så kan vi lige tjekke støddæmperne bagpå, for før tjekker vi dem kun foran. Det er på samme måde. Tryk her i siden. Et hårdt tryk, og bilen skal falde til ro. Man skal trykke i begge sider, selvom at den faktisk tager begge sider på en gang. Så har vi tjekket støddæmperne, vi har tjekket nummerpladelyset, vi lukker igen, trykker på knappen, og bagagerummet lukker. Der skal være bremselys på en bil, og der skal være 3 stykker. 2, der typisk sidder ved baglygterne, og 1, der sidder højt placeret. Det skal man kontrollere, men det kan man ikke gøre alene. Det er din opgave som aspirant til et kørekort, at stå og tjekke, at lyset virker, så du beder den prøvesagkyndige om at gå ind og trykke på bremsen, så vi kan konstatere, om bremselyset virker.
Jeg er prøvesagkyndig, Lars er elev, så Lars, du tjekker lige lyset. Og så Lars, så må du rigtig gerne bekræfte, at det virker. Det ser fint ud. Så godt. Det var det lys, der skal være bag på en bil. Derudover skal der være 2 reflekser. Det er der også på den her bil. Den ene sidder her, den anden sidder her. De skal være røde, og de må ikke være trekantede. Trekantede reflekser er forbeholdt påhængskøretøjer, for eksempel campingvogne og trailer. Generelt om alle lygter og reflekser på en bil kan man sige, at de skal være hele, de skal være rene og de skal være ubeskadigede. De må altså ikke være gået i stykker. Vi har bevæget os op foran til bilen, der er jo også nogle lygter. Lige nu er der kørelys på. Det er det lys, der er herude i kanten. Det skal vi ikke bruge til så meget, det kan man bruge om dagen. Det vil den selv sætte på, når den står på auto, som den gør nu. Men hvis vi nu skal have tændt for noget nærlys, så er vi nødt til at komme ind i kabinen og finde lyskontakten. Vi skal have kontrolleret lyset foran. For at vi kan det, skal vi først sætte tænding på, altså trykke på startknappen. Så kommer der strøm på bilen. Og vi skal have drejet knappen væk fra auto og op på nærlys. Det er 2 klik til højre, så der er lys i den grønne lampe, hvor nærlyssymbolet er. Nu er der nærlys på, og vi kan kigge op for. Vi skal have kontrolleret positionslyset, så jeg drejer lige på lysknappen, til det står positionslys. Det var 2 gange til højre. Det er tændt nu. Kravet til positionslyset er, at det skal være hvidt. Der skal være 2 positionslygter, og det skal kunne ses 300 meter væk. Så giver jeg den et klik mere på knappen, så kommer der nærlys på. Lovkravet til nærlyset er, at det skal oplyse vejen 30 meter, det skal være asymmetrisk til højre, og det skal have et fald på 1%. Det skal enten være hvidt eller gulligt, men det skal være parvis ens i farve og styrke. Og det sidste lys foran, det er fjernlyset. Der er det ikke lysknappen, jeg skal have fat i, men blinklysarmen, den trykker jeg lige en gang væk fra mig selv. Så kan I se, der kom fjernlys på. Der er også en blå lampe, der er tændt inde i instrumentbordet. Fjernlyset skal oplyse vejen minimum 100 meter. Fjernlyset blænder, så derfor skal man blænde ned, hvis der er modkørende. Det skal enten være hvidt eller gulligt, det skal også være parvis ens i farve og styrke. Nærlyset er tændt, det er de 2 yderste lygter. Nærlyset skal enten være hvidt eller gulligt, det skal være parvis ens i farve og styrke. Det må ikke blænde, derfor skal det have et fald på 1%, og det kan vi kontrollere. Det gør vi ved at gå helt tæt på forlygten her, altså på nærlyset, så man kan se lyset på sine bukser. Sæt en finger øverst i lyskejlen, og så går man 1 meter væk. Når man er gået den meter væk, skal den være faldet 1 centimeter. Det svarer nemlig til 1%. Så et godt skridt væk. Tjek igen, så vi kan se, at den måske faldet lidt mere end 1 centimeter, men det er fordi, vi ikke står på en jævn overflade. Det gør ikke så meget. Det er metoden, vi skal demonstrere, og ikke resultatet. Så vi har altså kontrolleret, at den har et fald. Vi er nået til blinklys. Vi skal kontrollere, om de virker. Det kan være en rigtig god idé, hvis vejret tillader det, at man har rullet sit vindue ned her, inden prøven starter. Når vi skal kontrollere blinklyset, så sørg for, at der er strøm på bilen, altså der er tænding på. Nu kan vi så lukke døren igen, fordi vi har rullet vinduet ned. Blinklysarmen ved I jo, den sidder lige her, og hvis vi aktiverer den nedad, så skal bilen blinke til venstre. Hvis vi starter bagfra, så kan vi gå om og se. Der er en blinklygte, der lyser her. Det ser fint ud. Der skal være en blinklygte på siden. I det her tilfælde sidder den i spejlet. Det behøver den ikke at gøre, men det gør den her. Og så skal der være en blinklygte foran, typisk omkring forlygten. Den sidder herover. Der skal i alt være 6 blinklygter på en bil. Der skal nemlig være tilsvarende i den anden side. For at kontrollere den anden side, aktiverer man blinklyset den anden vej. Det vil sige opad. Bum, bum. Så er der aktiveret opad. Og så kan vi se, at der er sørme også en blinklygte i den anden side, der virker bagpå. En, der virker på højre sidespejl. Og en, der virker foran. Så der skal altså være 6 blinklygter. De skal lyse gul eller orange. De skal blinke 60-120 gange i minuttet. Og de skal kunne ses i kraftigt solskin, ligesom vi har lige nu. Der skelnes mellem blinklys og havariblink. Havariblinket aktiveres typisk et eller andet sted i midten af bilen. Den her bil er det lige her. Det er meget typisk, der her er lidt højt. Nogle gange kan det dog også sidde lavere. Tryk på knappen. Kravet til havariblinket er, at det skal aktivere alle 6 blinklygter samtidig. Og ellers så er det de samme krav, som vi gik igennem før til blinklysene. Vi skal have talt lidt om bremsen. Bremsepedalen er jo som bekendt den i midten. Bremsepedalen skal have en skridsikker overflade, typisk en gummioverflade. Der må ikke være noget sideslør, og den må ikke kunne trykkes helt i bund. Bremsen har en bremseforstærker eller en vakuumforstærker. Det er det samme. Den skal man kontrollere. Det gør jeg lige om lidt. Når man kontrollerer vakuumforstærkeren,
så må den ikke kunne trykkes længere ned end cirka halvvejs. Det kontrollerer man ved at trykke koblingen ned samtidig. Lad mig vise det. Bremsen, det er pedalen her i midten, som I forhåbentlig er klar over, når nu I skal til køreprøve. Bremsen skal have en skridsikker belægning, typisk en gummibelægning. Der må ikke være sideslør, det vil sige, at man skubber lige lidt til den med foden. Det ser fint ud. Og den må ikke kunne trykkes mere end maks halvvejs ned. Det gør man simpelthen på den her måde, at man trykker rigtig hårdt på bremsen. Der må godt mærke, at det kommer ikke specielt langt ned. Så kan man trykke koblingen ned til siden af, den kan jo trykkes i bund. Og på den måde kan man kontrollere, at den ikke kommer mere end halvvejs ned. Det er i orden. I forbindelse med bremsen er der en vakuumforstærker eller en bremseforstærker. Det er en anordning, der hjælper dig til at trykke hårdere på bremsen, når du har brug for det. Den skal vi kontrollere, om den virker. Det gør man ved at pumpe bremsen typisk 4-5 gange, til bremsen bliver helt hård. Når den er blevet hård, så holder man trykket på den, trykker koblingen ned og starter motoren. Så skal bremsen synke, som I også kan se på min fod, den gør her. Så ved man, at bremseforstærkeren virker. Vi skal have kontrolleret styretøjet. Der må ikke være slør i styretøjet. Det vil altså sige, at når man drejer på rattet, så skal hjulet følge med det samme. Og det skal vi have kontrolleret, at den gør. Det første, vi skal gøre, er at starte motoren, fordi servostyringen og dermed styretøjet virker ikke korrekt, med mindre motoren er startet. Så husk nu at starte motoren som det første. Det gør jeg lige. Ind i bilen, tryk koblingen ned, tryk på startknappen, og motoren går i gang. Husk at tjekke, den er i frigear, slip koblingen, tjek at parkeringsbremsen er trukket, og så stiger vi ud. Tidligere åbnede vi jo vinduet, det får vi også glæde af nu. For nu kan jeg stikke armen ind igennem det åbne vindue og få fat i rattet. Når jeg er fat i rattet, så laver jeg små hurtige ryg, ikke specielt lange, men små hurtige. Samtidig med at jeg gør det, så kigger jeg ned på forhjulet og ser, at rattet og forhjulet er synkron, det vil sige, at hjulet følger rattets bevægelser. Det ser rigtig fint ud. Det var jo det venstre hjul, vi fik kontrolleret. Vi skal også kontrollere det højre hjul. Men da man ikke både kan stå her og dreje på rattet og se det højre hjul, der sidder modsat, så beder man den prøvesagkyndige om at dreje på rattet. Bed ham eller hende om at tage fat øverst i rattet, så I kan se hånden bevæge sig. Og så går I selv over og ser, at hjulet drejer. Sådan der, jeg tager fat i rattet, lægger hånden øverst på, små hurtige ryg. Og så kan I se, at højre forhjul det også fungerer som det skal, eller styretøjet fungerer som det skal. Vi skal kontrollere hjulene. Et hjul består af en fælg, som er det inderste her, og et dæk, som er det sorte udenpå. Vi starter med dækkene. Alle dækkene skal være samme type, det vil sige, at de skal enten alle sammen være sommerdæk, vinterdæk eller helårsdæk. Man må ikke blande de forskellige typer. Der må ikke være skader på dækkene, der må i øvrigt heller ikke være skader på fælgene, de skal være hele. Dækkene skal have en slidbane eller et mønster, det er det man kan se her. Selve hovedmønstret, som er det midterste, skal have en dybde på minimum 1,6 mm. Det kan man kontrollere. På de her dæk, der er en lille markering med en lille pil. Den finder man, tager sin finger ind i midten af dækket og kan herinde mærke en lille forhøjning. Den her forhøjning er 1,6 mm, så længe der er mønster, der er højere end forhøjningen, så er det i orden. Hvis det er nede på niveau med forhøjning eller lavere, så skal man skifte sin dæk. På mange dæk er der markeret en omløbsretning. På de her dæk står der outside, det vil sige, at det er vigtigt, at outside er monteret ud af. På andre dæk kan der være en pil. Den pil skal pege i kørselsretningen, når den er for oven på dækket. Så hvis der var en pil her, så skulle den altså pege fremad, for at det sad rigtigt. Hvis det sad den anden vej, var det forkert monteret. Alle dæk skal have det korrekte dæktryk. Det er noget, bilfabrikanten angiver, og det kan man finde i bilens instruktionsbog. Så er vi nået til udstødningen. Den sidder her. Den er helt kold, så derfor kan jeg tillade mig at røre ved den. Lad være med at røre ved den ellers, for hvis den er varm, så brænder man sig. Udstødningen skal sidde ordentligt fast. Den sidder i nogle gummistropper, så den giver sig en lille smule, men den må ikke sidde løst. Det kontrollerer man ved lige at tage en fod og sparke lidt til den. Som I kan se, giver den sig lidt, men den bliver siddende, hvor den skal. Udstødningen må ikke udlede unødig røg, eller for den sags skyld larme, altså der må ikke være noget unødig støj. Det kontrollerer man ved at starte motoren, det gør vi lige om lidt. Jeg starter bilen for at kontrollere, at den ikke ryger eller støjer for meget. Bilen er startet. Der er ingen røg at se, og minimal larm. Larmen kommer faktisk op fra motoren, det kommer ikke fra udstødningen. Nu har vi kontrolleret den i tomgang. Det er desværre ikke helt godt nok. Vi skal også trykke på speederen, men man kan ikke både trykke på speederen og stå her og kontrollere. Så Lars, vil du være sød og gå ind og trykke på speederen? Nej, jeg tænker, jeg hellere må gøre det, for du holder jo kameraet. Sådan der. Jeg sætter mig ind igen. Trykker på speederen. Og du står op og filmer, om der er noget røg. Det ser fint ud. Så vi kan konstatere, at udstødningen er i orden. Hej igen.
Du kan blive bedt om at kontrollere motorlarm. Ind og start motoren, som den er nu. Stil dig hen ved siden af. Lyt til den. Hvis den lyder, som den plejer og lyder normalt, så er det i orden, og du konstaterer, at den lyder fint, den er i orden. Jeg har sat mig ind i bilen, for jeg skal kontrollere, om hornet virker. Først skal man jo lokalisere hornet. På den her bil sidder det lige i midten af rattet. Det gør det på rigtig, rigtig mange biler. Man trykker på den, men den virker ikke, og det er fordi, der ikke er sat tænding på. Så altid først tænding på, altså strøm på bilen. Sådan her, så prøver man igen. Det virker. Hornet skal have en klar, konstant tone, og det må ikke spille melodier. Vi skal også kunne vide, hvordan man bruger viskeranlægget. Viskerarmen sidder her til højre. Hvis man tager den et hak op, så kører viskerne på auto. Den finder selv ud af hastigheden. Et hak mere, så kører de konstant. Og et hak mere, så kører de tsunami. Jeg slukker dem lige igen. Sådan der. Hvis man skal tænde bagrudeviskeren, så trykker man på knappen herude for enden. Og så tænder bagrudeviskeren. I kunne måske lige høre den køre. Der er også et vaskeanlæg, det vil sige, at man kan vaske forruden, og man kan vaske bagruden. Det er på samme arm. Hold den ind mod jer selv, for at den vasker forruden, og væk fra jer selv, for at den vasker bagruden. Sådan fungerer vinduesviskerne og vaskerne. Når man kører bil, skal man have et ordentligt udsyn. Så hvis vinduerne er dukket, er man nødt til at gøre noget ved det, inden man kører. I den her bil kan man trykke herinde på klimaanlægget på den, der hedder Max. Det giver Max afdukning op på forruden, og nedenunder er der en knap, der hedder Rear. Det er bagruden, den trykker man også på, så afdukker den bagruden, og når ruderne så er afdukket, så kan man køre. Tusind tak, fordi du så vores video. Det er både Lars, der står bag kameraet, og jeg er rigtig glad for. Hvis du ikke allerede har valgt en køreskole, så vil jeg anbefale, at du vælger Kørelærernes Hus. Vi kan give kørekort til alt, og vi har endda turbohold, hvis du ønsker at komme hurtigt igennem. Du kan finde vores kontaktoplysninger lige her. Det skulle være ret let. Tag fat i os per telefon eller mail, eller hvad du har lyst til. Husk, at alle biler er forskellige, så få nu din kørelærer til at gennemgå din skolevogn sammen med dig, så du har styr på det til prøven. Og held og lykke med prøven.